Det er efterhånden lidt tid siden, at jeg har lavet en wrap-up, og nu hvor solen skinner så meget, så får jeg læst en hel masse, så før at det tager overhånd, og før der er for meget at snakke om, så tænkte jeg, at det var en god idé, at jeg lige satte mig ned og lavede en eller anden form for wrap-up, og det må så være en forårs-midt-sommer wrap-up, vi er i gang med nu. Lidt et akavet tidspunkt. Jeg glemte lidt at lave den i juni. Så her er, hvad jeg synes om de bøger, jeg har læst for nylig. En af de seneste bøger, jeg næsten har færdiggjort, det er Anna Karenina af Lev Tolstoy. Det her, det er første del, og det er den del, jeg har læst. Og den er cirka 500 sider lang. Hele bogen er 1000 sider. Og er det frivilligt? Nej. Det var det ikke. Det var i forbindelse med, at Thomas havde valgt, at vi skulle læse den til Helt Belæst-podcasten, og jeg nåede desværre ikke at blive færdig. Desværre. Meget mærkelig læseoplevelse. Jeg synes, det er sygt svært sådan at sætte ord på, hvad det egentlig er, jeg har læst. Og hvad det er for en bog, for den har så mange forskellige sådan, sideplots og sådan noget. Men sådan, hvis jeg skulle opsummere den, så er det sådan Bridgerton, men i Rusland, og med et lille landmands søger kærlighedsplot ved siden af. Og det kan jeg også noget. Jeg synes, at den var meget tung og lang. Jeg tror, at hvis den havde været et langt bind, så havde jeg nok haft mere motivation for at læse den færdig. Det der med, at den er delt op i to, og man har kæmpet sig igennem første del, det gør lidt, at man ikke har lyst til at starte forfra. Og så gør det hele en gang til i bind 2. Så det gjorde lidt af min motivation for at rent faktisk at læse det færdigt. Den dalede drastisk, og det var meget, meget svært for mig rent faktisk at holde min læselyst oppe, også selvom det var til en bogklub. Jeg synes, det er svært at give den en rating også, fordi jeg har jo læst den færdig, men sådan, den her del er sådan nok 3 stjerner, tror jeg. Jeg synes faktisk, den er virkelig god i forhold til, at det var en klassiker, som jo ikke lige er min stærke side, til trods for, at jeg har læst de der 2 historier. Men vi har som sagt lavet en podcast omkring det, og den kan du finde på Spotify. Ja, I ved det godt. I'm so sorry, but I need to promote this. En anden bog, jeg læste til podcasten, det er Donna Tartt's The Secret History. Igen, der er en episode op omkring den her. Men jeg vil bare lige sige, it was not for me. Jeg synes virkelig, at den var dårlig. Sorry til alle de der Dark Academia girlies out there. I know this one is your favorite. But it was really fucking boring. Altså, den var så langtrukken, og det var bare en masse personer, der snakkede om ingenting, og sådan, der var en meget mærkelig pacing, og jeg endte med at give den 2 stjerner. 2,5 måske, hvis jeg er virkelig sød. Så var selve viben er bare ikke mig. Den gav meget klassiker vibe, hvilket er det der med, at man dvæler ved rigtig mange ting i rigtig lang tid. Og det er ikke lige så meget mig. Jeg er lidt mere sådan en platpige, hvor der gerne må ske en masse ting, og sådan, ja, det føler jeg bare ikke rigtigt, det her lige var. Så hvis man er til det, give it a go. Men nu, a little commotion for en 5-stjernet læseoplevelse. Det her er The Unmaking af June Farrow, skrevet af Adrienne Young. Det er min første Adrienne Young-bog. Jeg tror ikke, det bliver min sidste. Den er så vanvittig god. Jeg har købt den lidt on a whim til bogform sidste år, fordi jeg har kigget på den sindssygt længe. Jeg synes virkelig, den har et flot cover. Det er lidt sådan en bog, man skal gå ind i sådan blindt. Men jeg vil alligevel give dig lige en lille smule, så du ved, hvad det er, du går ind til. Den handler om en kvinde, der hedder June Farrow, og hun er fra en familie, der hedder Farrow til efternavn. Og de bor i den her lille by, og hun er vokset op med hendes bedstemor, fordi hendes mor forsvandt engang, hun var meget ung. Hendes bedstemor er meget, meget syg. Hun har sådan lidt Alzheimer's vibes, du ved, hvor hun sådan ikke rigtig kan huske noget, og ikke rigtig sådan helt kan sådan forstå, hvad det er for et sted, hun er i, og sådan, hun er lidt ind og ud af bevidsthed og sin egen virkelighed. Og det begynder June også at opleve. Og hun får en masse minder fra et liv, hun ikke kan huske, hun har levet, og hun får en masse sådan flashbacks til ting, og har det virkelig underligt over det. Så hun begynder ligesom at dykke ned i sagen omkring hendes mor, og hvorfor hun forsvandt, og det sætter gang i sådan en helt lang kædereaktion af ting, som gør, at June bliver sendt tilbage i tid, og ender med at skulle finde svaret der. Virkelig godt skrevet. Den havde lige en lille midterdel, hvor jeg var sådan, oh my god, this is really fucking dragging me out. Men det var værd. Altså, det var det værd. Den var virkelig, virkelig god. Altså, please, læs den. Jeg har behov for flere snakke om den her bog. Jeg ser ingen snakke om den. It's so good. Vi kører videre on a high, fordi i år, der udkom der en ny Tata Mafia-bog. You guys know, jeg har et hate-love relationship med den dame. Lige nu, we're so in love, this is so good. Jeg har læst Watch Me af Tata Mafia, som er en ny spin-off-serie på den almindelige Shut Up-serie. Den hedder vist Shut Up New Rebellion, eller et eller andet stil. Den her bog, we're so back, you guys. Jeg havde meget at sige om Imagine Me. Truth be told, jeg synes virkelig, at det her disgraceful. Jeg synes virkelig, at det her, det var bare skide på hele sin fandom. Det synes jeg virkelig, det var. Jeg føler bare, at hun har trukket serien alt for langt ud på nuværende tidspunkt. This one kind of makes you want to take it all back, because this was really good. Den her bog handler om James, og hvis man har læst den her serie før, så er han Adams lillebror, nu
voksen og mega lækker. Det er lidt svært at forklare, hvad den her bog handler om, uden sådan at spoile helt vildt meget for den almindelige serie. Men jeg vil bare sige, hvis du er en Shatter Me-fan, som havde det ligesom mig efter Imagine Me, og var sådan, fuck this shit, I don't care anymore. Og du er sådan lidt i tvivl om, du burde læse videre. Yes, I need to. Det har du, altså du har det direkte fra mig. Ja, den er god, den her bog. Og jeg gav den 4 ud af 5 stjerner. Den eneste grund til, at jeg kunne give den helt 5 ud af 5. I need more. Altså sådan, jeg ved, hun kan gøre bedre end det her. Men sådan, den her... Yes, vi er på rette vej igen. Og det gør mig så glad. Jeg glæder mig røv meget til den næste bog, den her serie. Are you kidding? Jeg har også læst en graphic novel, der hedder Homebody, skrevet af Theo Parrish. Jeg vidste ikke, at det var en memoir, dengang jeg begyndte at læse den, men det er det. Og det er åbenbart også forfatteren selv, der har illustreret den. Meget spændende. Det er en non-fiktion, åbenbart, graphic novel, der handler omkring Theo Parrish's liv som transgender non-binary person, og den er egentlig meget cute, og den har sådan et ret godt sådan informativt aspekt, hvor hvis man ikke ved så meget om det her område, er den virkelig informativ og spændende og cute, og virkelig nice illustreret og sådan noget. Jeg tror bare, at den var lidt for sådan... Jeg tror ikke helt, jeg sådan kunne helt connecte med historien, fordi jeg nok ikke er det rigtige publikum på den måde. Jeg kan godt sætte pris på det, den gør, og det, den er. Men det var ikke sådan, jeg var blown away og var sådan, wow, det her er bare den bedste graphic novel, jeg nogensinde har set. Med det sagt, så gav jeg den alligevel 4 stjerner, for jeg synes faktisk, at det var en virkelig, virkelig god historie. Jeg synes, det blev formidlet på en rigtig god måde, og jeg synes også, at det helt klart er noget, som man kan bruge til rigtig mange ting, for eksempel til at oplyse lidt yngre personer omkring de her forskellige områder inden for seksualitet og køn. Så virkelig god, hvis man mangler noget til lidt yngre person i sit liv, som gerne kunne tænke sig at vide lidt mere om det, eller gerne vil måske føle sig set og anerkendt, fordi det synes jeg virkelig også, den her bog gør godt, det her med sådan at acceptere og give nogle værktøjer til sådan at forstå, hvorfor den du er også er i orden, fordi det har Theo Parrish også selv arbejdet meget med, det her med at skulle acceptere sig selv. Og det synes jeg bare, at det bliver formidlet virkelig godt. Så den er stadig virkelig god. 4 ud af 5 stjerner. Endnu en bogklub-bog. Great Big Beautiful Bouncy Boobies af Emily Henry. Great Big Beautiful Life. Jeg læser den her sammen med min bogklub, helt belæst. Vi har en episode omkring det. Wow, oh my god, all these episodes, all these books. Det her var min første Emily Henry-bog. Jeg ved ikke, om det bliver min sidste. Det føler jeg lidt, I skal bedømme. Og jeg, der har læst meget Emily Henry, I skal lige lede mig i den rigtige retning, fordi jeg har hørt, at det er sådan noget med, at man kan lide den ene, og den tredje, og den femte, og så kan du ikke lide den anden, og den whatever the fuck. Så sådan, jeg skal lige pege i den rigtige retning. Jeg synes, at den bog var okay. Jeg gav den 3 ud af 5 stjerner. Jeg kunne ikke lide romanceaspektet. Jeg synes, hun var fucking irriterende, hende der hovedpersonen nu var en skrækkelig type. Alice, you know. Hendes love interest, lidt kedelig. Sorry to say it. Altså, han var bland as fuck, og det var meningen, de skulle have sådan en enemies to lovers, romance, og det havde de bare i sådan 5 minutter, og så var det som om, at det glemte vi lidt, og så var de bare kærester resten af bogen. Jeg føler godt, det kunne have været pacet lidt anderledes. Måske man skulle fortælle, hvad bogen handler om. Bogen handler om de her 2 mennesker, jeg lige snakkede om, som begge 2 er forfattere, og de konkurrerer om at skrive en memoir autobiography for en dame, der hedder Margaret. Jeg kunne rigtig godt lide Margaret, og hele hendes plotline, it gave Evelyn Hugo vibes, og det elsker jeg rigtig meget, og sådan, man skulle bare tilbage i tid og høre omkring hele hendes slægtslinje, og bare forstå, hvorfor hun er, som hun er, hvad det er for et imperie, hendes familie har bygget op. Yes, eating. Resten, oh my god, straight people being straight. Ja, romancen var ikke lige så meget mig. Jeg synes godt nok, det var kedeligt. Jeg synes ikke, at det gav så meget til plottet. Jeg ville have haft en hel bog bare omkring Margaret, to be honest. Så endte med at give den 3 ud af 5 stjerner. 2025 er også året, hvor jeg har genlæst Sadie af Courtney Summers. My Shayla, I love you. Jeg lyttede til den her som lydbog igen. Jeg har lyttet til den, I don't even know, sådan 7 gange nu, eller et eller andet. Den er bare så vanvittig god. Jeg har haft en hel del kontorarbejde den her sommer, hvor jeg bare skulle sidde indenfor og kugelure og lave en masse på en computer, så jeg havde virkelig brug for at have noget sådan nice i ørerne, som jeg sådan ikke behøver at forholde mig sådan mega meget til, men som jeg vidste var godt, og det er obviously Sadie, lydbogen. Den er så vanvittig god. Jeg elsker stadigvæk alle lydeffekterne, og jeg elsker også, at jeg stadigvæk bare sådan kan blive overrasket og finde nye ting i den, som jeg bare ikke havde opdaget før, og sådan, ja, det er bare en vanvittig god historie. Hvis du ikke har gjort dig selv den tjeneste at lytte til den her lydbog, det skal du. Jeg ved ikke engang, jeg behøver at forklare, hvad den handler om, fordi jeg føler, at jeg snakket så meget om den, så hvis du tænker, hvorfor har man ikke snakket med om den, tænd en hvilken som helst anden wrap-up, og du kan 100% finde den der i. Den er stadigvæk en 5 ud af 5 stjerner. Efter at læse Sadie, der var jeg sådan lidt, okay, måske det her tiden til, at jeg endelig skal læse noget andet af Courtney Summers, fordi det er faktisk den eneste bog, jeg har læst af hende indtil nu, for jeg har også lyttet til I'm the Girl af Courtney Summers. Vennerne, den her var virkelig dårlig. Den fik 1 stjerne. Det var en lydbog. For det første, den skal du ikke lytte til, hvis du gerne vil nyde den her bog, fordi hende, der læser den op, det kan godt være, jeg snakker højt. Det skal I will be the first to admit. Hun råbte ind i mit øre. Altså sådan, det kan godt være, der står i bogen, I shout.
Det betyder, at du skal råbe ind i min ørekanal, når jeg lytter til en lydbog på sådan 3 volume. Ikke engang sådan helt skruet op. Jeg var nødt til at skrue ned for hende, fordi jeg begyndte at få ondt i hovedet, da hun råbte. Og det var ikke engang bare sådan en gang, men det var sådan lange passager, fordi de havde skænderier, som hun råbte ind i min ørekanal. Altså min trommehinde, hvor it was bouncing out. Altså den var klar til at pop off. Altså det var forfærdeligt. Det handler om en pige. Jeg kan huske, hvad hun hedder. The Girl, obviously. Hun vil gerne være model. Hun bliver skammet. Træls. Så ender hun med at skulle arbejde på et eller andet hotel, hvor hun bliver lidt sådan en escort-pige-type, og det er sådan en eller anden feministisk recapturing af et eller andet, og det virkede bare overhovedet ikke. Og det var sådan noget med, ja, hun skulle bare være sådan altid til tjenesteagtig, og det var bare sådan lidt skummel og lidt nasty. Så sker der også et mord out of nowhere, og det var også lidt random sådan sideplot, og så har hun en lesbisk romance going on med en anden pige. It was a whole whirlwind. Det kan godt høre, der sker mange ting på en gang, og det føler også lidt var det, som bogen bukkede under for. Altså sådan, der skete lidt for meget, lidt for mange ting, der ikke hang sammen. Så derfor var jeg sådan no. 1 stjerne. Jeg prøvede også at lytte til hendes anden bog, The Project, og der var jeg bare nødt til at cut it out efter sådan en halv time, fordi oplæseren var forfærdelig, så den ved jeg heller ikke, om jeg skal give et andet skud fysisk, men lige nu, der tror jeg bare, jeg holder mig bare til Sadie. She works. You guys. Kan I huske dengang, jeg snakkede omkring It Ends With Us i min anden rapper-video, jeg har lavet i år? For jeg har kun lavet 2. Og der sagde jeg, at hvis jeg nogensinde skulle læse en anden Colleen Hoover-bog, så skulle det være Verity. I read that. 5 stars. It was so good. Hvad fuck mener du med, at den var så god? Hvorfor har hun gatekeepet det her talent i så lang tid? Altså sådan, hello? Verity og Colleen Hoover. Banger. Handler om en kvinde. Hun gav mig meget Dakota Johnson vibes. Jeg tror også måske, det er fordi, at Dakota Johnson skal spille hende i filmen. Det håber jeg i hvert fald lidt, fordi det er hende, jeg har i hovedet, når jeg sådan har læst den. Hun er forfatter, aspiring writer, og kan ikke rigtig slå igennem. Hun har udgivet nogle bøger, men er ligesom ikke kendt. Hun bliver så tilbudt på den dag, hvor hun står på et gadehjørne og ser en mand blive kørt over. Why? We don't know. Den dag bliver hun tilbudt en kontrakt, hvor hun skal færdiggøre en serie skrevet af en forfatter, der hedder Verity. Hun har været i en bilulykke, som gør, at hun er sådan... Hun er ikke død, men sådan, hun er sådan lidt paralyseret i hele kroppen. Ikke engang... Hun er i live, men hun er ikke til stede. You know? Hovedpersonen, som hedder Laurel, eller Laura, eller Lauren, eller et eller andet stil, de har sådan nogle fucking whack-ass navn i Colleen Hoover-bøger, så på den måde, she's staying on track. Keeping true to the brand. Hun kommer så til at bo i Verity's hus, sammen med Verity's mand og barn. Hun finder også ud af, at Verity har 2 børn, døtre, der er døde med sådan 6 måneders mellemrum før i tiden. Og hun er også i en bilulykke. Shady business going on. Og så er hende der, Verity, hun er jo ikke sådan til stede, men hun kan godt sådan bevæge sig, men hun skal have hjælp til det. Men så begynder hende her hovedpersonen, Lauren, at fornemme, at hun går rundt i huset. Hun føler sig sådan overvåget. Og så læser hun også en autobiography af Verity, som beskriver, hvordan hun har lyst til at slå sine børn ihjel. Og it's a fucked up ride. Der er sket mange mærkelige ting i den her bog. But it was really good. Så 5 stjerner, virkelig god. Kan helt klart anbefales. Og nu ved jeg ikke rigtig, hvad jeg gør med Colleen Hoover, fordi nu har jeg givet hende 1 stjerne, men jeg har givet hende 5. Så sådan, Colleen Hoover people, hvad gør jeg nu? hvad er det næste, jeg skal læse, hvis jeg skal læse noget mere af hende? Næste bog, jeg lytter til, også en lydbog, God Awful. Det er I Hope This Doesn't Find You af Anne Liang. Jeg føler, at jeg havde en eller anden idé om, at jeg ville være en sygt stor Anne Liang-fan. Og jeg måske bare skal læse noget af hendes andre ting, fordi det her, this was a rough ride, you guys. Den her bog er beskrevet til at minde om Never Have I Ever, som jeg går ud fra, er den der Netflix-serie, jeg ikke kunne lide, og To All the Boys I Loved Before, hvilket var en af mine yndlingsbøger. Det handler om en pige, der har en skole-e-mailadresse, hvor i hun har en masse klader af e-mails adresseret til folk. Hun har ikke bare lavet klæden, hun har også sendt deres rigtige e-mailadresse klar, hvis hun har lyst til at sende den i dag, hvilket hun jo selvfølgelig ikke har. Og hun skriver hateful things, altså hun kommer bare ud med alle hendes Mean Girls tanker og handlinger og who cares i de her mails, hvor hun bare altså sviner folk til personlige angreb til folk, når hun har det lidt træls med dem, i stedet for måske bare sådan, I don't know, at tage psykolog med det, men det gør hun ikke. Og en dag, så kommer de så til at blive sendt ud. Wow, surprise, surprise. De bliver så sendt rundt til alle, fordi hun har åbenbart beef med halvdelen af skolen, herunder hendes nemesis, Julius Gong, som er sådan, de er sådan academic rivals, altså sådan, de har samme høje snit. Hun vil gerne ind på en anden prestigefyldt skole, det vil han også gerne, bla bla bla. Og jeg følte bare, hun var fucking irriterende, og sådan, jeg kunne legit godt forstå, hvorfor nogen af dem havde beef med hende. Sådan, I'm so sorry, altså hun var vanvittigt irriterende. Han var sådan fin nok, men sådan, igen, jeg tror bare, det var lidt for forudsigeligt det hele, og det der med det sådan også hang lidt meget op i de der e-mails, der var bare sådan, oh, you really wanted Jenny Hans nachos that bad. Jeg tror bare, at jeg må indse, at YA Contemporary
Contemporary og mig, vi er ved at være lidt for langt fra hinanden. Der er sgu mange ting i den genre efterhånden, hvor jeg er sådan, det her det er så cringe. Altså sådan, jeg føler bare, der er så mange ting, hvor jeg er sådan, wow, altså sådan, at det her underholdningen, eller sådan det der med, at folk er så goofy hele tiden, det er sådan virkelig sådan pick me girls, som bare goofy to the core. Altså, de laver nogle mærkelige ting for sådan, quirky moment, nej. Endnu en lydbog. Jeg har virkelig, jeg har ikke lyttet til ret mange lydbøger i lang tid, og nu har jeg bare lyttet til sindssygt mange lige træk. Men det er Death at Morning House af Maureen Johnson. Jeg elsker Maureen Johnson. Hun har lavet True Devious-serien. Også virkelig gode lydbøger. Den her var også god nok. Jeg føler bare, at den var lidt for forudsigelig i forhold til, hvad jeg lige havde håbet på. Jeg synes egentlig, Maureen Johnson, hun er god til sådan at sprede tingene ud og gøre det sådan meget mystisk og sådan have læseren i hånden, og man opdager tingene sammen, og sådan, der er ikke nogen sådan, af tingene, man havde set komme. Hun er god til sådan at overraske en. Og det synes jeg bare ikke rigtigt, hun kunne med den her bog. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er en standalone, at det er lidt sværere, det der med, at man ikke kan drysse tingene sådan lidt mere bredt ud, og sådan, jeg synes bare, at hensene var lidt for tydelige og sådan noget. Ikke min yndlings Maureen Johnson bog. Det var ikke helt det, jeg havde håbet på, men stadigvæk meget, meget god mystery. Hun er stadigvæk god. Altså, det er ikke sådan noget Good Girls Guide to Murder. Bad. Altså, vi er stadig på en 3 stjerner. Den handler om en pige, så hun er også goofy, quirky girl. Den der første sådan fjerdedel, hvor hun er hjemme og bare lever sit liv, før hun sådan bliver sendt afsted ud på eventyr. It was a rough ride. Men så kommer hun hen til det her Morning House, som er sådan et stort slothus, mansion, på en ø, et sted i Massachusetts eller et eller andet. Og hun bliver sendt herud, fordi hun skal få sådan et sommerjob. Hun har lavet en masse quirky goofy stuff at home, som gør, at hun ikke kan være hjemme for tiden, fordi hun skal lige sådan ud og lige touch grass. Så hun kommer til at skal bo på det her Morning House sammen med en anden gruppe unge, og de skal ligesom være turguides til at vise rundt i det her gamle slothus, mansion sted, til turister, fordi det er sådan et hus fyldt med mystik, fordi familien, der boede der dengang tilbage i 1920'erne, var meget sådan ekscentriske. Vores hovedperson, hun overtager ligesom rollen som den her turguide fra en anden person, som for nylig er død, træls. Og mens hun er der bliver deres sådan mentorperson også dræbt, slået ihjel, forsvinder. Så de skal ligesom finde ud af, hvad fanden der foregår, og hvorfor det sker, og sådan nogle ting, mens man også har nogle flashbacks tilbage til fortiden, hvor man følger det mysterie, det dødsfald, der skete for den familie, der boede der i 1920'erne. Det var helt klart det aspekt med, at de var før i tiden. Jeg bedst kunne lide den her bog, jeg synes, det fungerede helt vildt godt, og det mysterie var virkelig godt struktureret, og jeg synes også, det blev sådan spredt ud rigtig godt, så man sådan fik en god lille forsmag på, hvad det egentlig er, at Maureen Johnson, hun gør så godt, og det er altså bare at skrive en vanvittig god thriller. Men jeg synes bare, at det nutidsplot så ikke led helt op til det, jeg havde ønsket for det, og det var lidt for forudsigeligt desværre. Som helhed, 3 stjerner. Fortidsplottet er klart det, der hævde den op for mig. En bog, jeg ikke er helt færdig med nu, men som jeg er så tæt på at være færdig med, og som jeg har mega meget behov for at snakke om, det er Bury Your Bones in the Midnight Soul af V.E. Schwab. She is back. She is delivering. Mother has fed us. Den her bog er vanvittig god. Jeg har hørt meget positivt om den, og jeg var sådan lidt, jeg ved ikke helt, fordi V.E. Schwab, hun siger, at hendes eneste sådan karakterdrevne bog er Addie LaRue, og den her ikke vil være ligesom Addie LaRue. Men it's still really good. Altså, jeg føler, den er meget karakterdrevne. Anyway, den er vanvittigt godt skrevet. Altså sådan, oh my god, hendes sprog er så lækkert, og jeg sidder bare og æder med øjnene. Det er fantastisk at læse, og det går så stærkt, og selvom den er mega lang, så flyver jeg bare igennem den. Jeg synes, den er så vanvittigt god. Hvis du ved, hvad den her bog den handler om. Den handler omkring lesbiske vampyrer. Og hvis du ikke har behov for mere, I understand that. Men jeg giver lige lidt mere alligevel. Den handler om de her 3 kvinder, som lever i hver deres tid. Vi har Maria, fordi hun har sådan en streg over hendes i, så jeg tror, det er Maria. Hun lever omkring 1532. Så har vi også kvinden Charlotte, som er fra 1827. Og så har vi også kvinden Alice fra 2019. Og deres veje intertwines i løbet af de her mange århundreder, som bogen ligesom sådan foregår over. Og den er bare vanvittigt godt skrevet, og den er bare virkelig, virkelig god. Og de her damer, altså sådan, my little heart cannot take all this love and betrayal. Please bare læs den. Og jeg skal bede om, at nogen oversætter den til dansk, så alle dem, der ikke kan forstå engelsk, også lige kan bede om at få den læst, fordi oh my god! En bog, jeg snakkede om i min sidste video, som jeg vist ikke havde læst på det tidspunkt, det er Modjords Døtre af Caroline Stadsbjerg. Den fik jeg tilsendt som anmeldereksemplar fra Ulven og Ulen, så tak til dem. Jeg har allerede sendt den videre til den næste læser, så jeg har den ikke lige med mig i dag. Den her bog, den handler om kvinder og sisterhood, og
være et med naturen og være ude i skoven, og det er sådan nogle alfa-skov, feer. Nu kalder jeg dem bare feer, men jeg tror, de har et bedre navn end det. Men de her feer, de har ligesom deres eget lille sådan community og fællesskab ude i skoven, og de må ikke komme i kontakt med menneskene. Men da hovedpersonen så bliver forelsket i en menneskepige, så begynder de ligesom at gå ned ad bakke, fordi så det har en masse problemer, og det gør meget for sådan hendes status i det her fællesskab, som hun ikke rigtig føler sig en del af. Hun føler sig lidt sådan udenfor, fordi hun ikke sådan helt kan se sig selv i det og sådan noget. Så det er bare sådan en bog om at finde sig selv og gøre det rigtige for sig selv, og kærlighed og sisterhood, womanhood, yes. Og den har rigtig mange gode vibes. Mega sådan floral, cute sprog, så altså en kæmpe vibe, og jeg synes, at hvis du godt kan lide sådan en masse sådan med natur og sådan blomster og feer og kvinder også, så synes jeg helt klart, at du skal samle den her bog op. Og det var så min sommer wrap-up. Jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg håber også, I måske har fundet noget inspiration til, hvad I skal læse nu. Men ja, hvis I kunne tænke jer at holde øje med, hvad jeg læser, så kan I finde mig på Goodreads og på Fable. Jeg opdaterer sådan nærmest dagligt med, når jeg har læst noget nyt, så I kan altid holde lidt øje med, hvad jeg går og læser, og hvad jeg går og kigger på og kigger i. Jeg har også en Instagram, hvor jeg også deler en masse sjove ting inde på. Jeg hedder Blossoming Reading, der kan I også følge mig inde. Men ellers tror jeg faktisk bare, at det var det for nu, og jeg ønsker jer en rigtig god sommer, og jeg håber også, at vi ses igen meget snart. Hej!